Godmorgen, folkens. Så vi måske kan fornemme, jamen så vi skulle komme ind i sådan en lille paddle arena simpelthen. Og det er faktisk noget nyt, jeg har begyndt på sammen med Niklas Axelsen. Vi spillede sådan noget 2 gange eller sådan noget 3 gange. Det er fucking sjovt. Mega grineren. Jeg er volddårlig. Men altså, ting tager tid, ikke? Så nu skal vi altså spille her. Det bliver sgu grineren. Så har vi altså spillet. Hold kæft, det var sjovt. Altså, jeg blev sgu bedre i dag, sådan efter den her tredje gang, jeg sådan kunne bedre til sådan at ramme boldene, og der, hvor jeg rigtig gerne ville placere dem, kunne jeg placere dem bedre og sådan ændre ro og sådan noget, fordi det er meget omkring placering og sådan noget. Hvis du står helt forkert, så er du færdig. Og jeg vandt en enkelt. Og det har jeg gjort før, så det var en meget stor oplevelse. Men ellers så fik jeg bare totalt tæsk. Niklas, han er langt bedre, end jeg er. Men det er okay, og vi bliver bedre hver dag, og det er det vigtigste, men det er fandme sjovt. Det kan virkelig anbefales, fordi det både er god cardio, man hygger sig med en kammerat, og så bare pissegrineren. Så fik jeg fandme hygget mig lidt på Black Friday. Som mange af jer ved, jamen så har det lige været Black Friday, og jeg kom sgu også til at købe lidt. Og det er simpelthen fordi, at jamen, så mange af jer ved, jamen, så har jeg tabt mig forholdsvis meget, og det gør simpelthen, at jeg bliver nødt til at udskifte hele min garderobe med alt det tøj, jeg har, fordi det simpelthen er blevet alt for stort. Så jeg købte lidt nye, lækre forskellige ting, simpelthen, hvor lækkert. Lad os se, hvad vi har. Jeg tænker, vi skal lave sådan en god gammeldags unboxing. Det bringer mig til tiden, dengang man fik sponsoreret alt tøj. Der er vi ikke længere. Okay, sådan en lille fed hoodie her. Jeg havde brug for en ny hoodie, som jeg også kunne passe, også fordi det begyndte at blive pissekoldt udenfor. Og der er ikke super meget varme herinde på kontoret, så det er meget lækkert med sådan en hoodie. Så har jeg så også shoppet lidt amok på Zalando. Zalando er sindssygt god, hvis man er en lidt stor dreng. De har nemlig rigtig, rigtig mange store størrelser derude. Ikke reklame, jeg har selv betalt for det. Bare rolig. Jeg har simpelthen købt lidt forskellige sjove ballade her. Lidt hyggelige underbukser. Gode gamle Bjørn Borg. Og så har jeg simpelthen købt mit favoritmærke. Gode gamle North Face. Det er simpelthen fantastisk, at man kan passe deres t-shirts igen nu. Det er, vi har savnet det. 2 af dem. Og så har jeg købt sådan nogle Urban Classics. Dem har jeg faktisk gået med før. De er sindssygt lækre, meget tykke i stoffet og bare mega nice. Dem er jeg gået næsten 3 størrelser ned på dem. Holy shit, de er også ret oversized. 2 af dem lækkert. Og så skal vi til det dyre. Foodhand, så er det flot så. Der var altså en del penge at spare, så jeg tænkte sgu at købe lidt forskellige lækkert her. Og har simpelthen købt lidt par bukser her. Jeg går ikke i andre bukser end shaping, fordi jeg synes bare, de er fantastiske. De er lækre, god pasform, de er stretchy, de holder i sindssygt lang tid, god kvalitet. Igen, ikke reklame, men det er virkelig bare nogle fucking lækre bukser. De er også pisse dyre normalt, men fordi de som sagt var, jeg tror 40% eller sådan noget, så tænkte jeg, hvor der var, så køber vi sgu lidt. Prøv lige at se her, hva'? Ej, hvor er de lækre. Så nu har jeg simpelthen fået opdateret garderoben lidt. Det er sgu meget lækkert. Det er selvfølgelig fedt, at jeg tabte mig super meget, men det gør også, at man skal købe en masse nye ting. Altså, det er jo 5.000, jeg bare har brugt på tøj. Og så tænker jeg sikkert, at i Foodhands kommer der så et try-on-haul, og der må jeg desværre skuffe jer.
Jeg har lige siddet og arbejdet lidt timer med masser forskellige sjove ting. Jeg laver ret meget forskellige lige øjeblikket af videoproduktioner. Det kan både være reklamefilm og lave også lidt bolig og lidt interviews og alle mulige sjove ting. Så der er fart på i virksomheden, hvilket er super, super fedt. Og ja, sidder lige og mangler det sidste, inden jeg skal hjem. Faktisk at vise jer endnu mere, jeg har købt til Black Friday. Som mange af jer måske ved, jamen så er jeg begyndt at lave ret meget mad herhjemme, ud over HelloFresh. Og jamen for mig er mad et sted, hvor jeg kan slappe af og hygge mig og have det griner og prøve en masse forskellige ting. I og med, at jeg er blevet bedre og bedre og, lærer, og gerne vil lære nye teknikker og nye måder at lave mad på, jamen så har jeg simpelthen også været ude og investere lidt køkkengrej. Man ved altså, man er ved at blive ældre, når man bliver totalt excited over sådan nogle ting her. Jeg har simpelthen købt sådan en mega nice Active Blade Brown Haloisa maskine køkkenredskab. Da jeg så den her, der måtte jeg simpelthen bare eje den. Det basically er, jamen det er et håndtag, og jamen så kan du sætte en masse forskellige ting på. Du kan blandt andet sætte sådan en stavblender på her. Mega nice. Du kan sætte sådan en fræk en her på, som er til sådan noget råkost. Lækkert. Du kan sætte den på sådan en piskerisbørg her. Du kan sætte den på sådan en minihakker her. Whoopty. Og du kan sætte den på sådan en stor ballademager. Jeg synes, den var virkelig, virkelig nice, også fordi du ikke bare kun kan bruge den til et produkt. Du kan bruge den til så mange forskellige ting, hvilket er super, super nice. Og så kostede den, tror jeg, 1300 eller sådan noget, og den var nedsat til sådan noget 700 eller sådan noget. Så det var en ret god, ret god besparelse, og den fede ved den her, der er sådan en lille lækker display her. Og jamen, så kan du selv justere hastigheden med bare pres. Jo hårdere du presser, jo hurtigere kører den, og der er sindssygt smæk på. Så det er mega nice, hvis du vil lave mayo, og hvis du vil lave bernæs, hvis du vil lave smoothies, hvis du vil lave dressing, og hvis du vil lave forskellige saucer, hvis du blende noget eller et eller andet, jamen så er der simpelthen til det hele. Altså det er så nice. Eller du bare står og vil lave en sovs og ikke gider selv at dreje rundt, jamen så kan du også godt det. For nogle lyder det måske totalt retarderet det her. Jeg kan være så excited over sådan her, og andre synes det er fucking nice. I don't know. Men i hvert fald er jeg sygt glad for det. Jeg tænker, vi skal lave noget mad nu med det, og jeg tænker måske, skal vi lave lidt bøf bernæs måske, eller et eller andet sandwich? Lækkert. Okay, folkens, det her det er lige før, det her skulle være et drengerøvs køkkenafsnit. Jeg tror sgu, jeg har overgået mig selv her. Prøv lige at se her. Sygt lækker steak sandwich med hjemmelavet badass. Okay, det er ikke helt forbundet totalt med, hvor man køber og laver sin egen essens og sådan noget. Men mega nem og smart måde at gøre det på, og det tager trilliarder år. Men skal vi lige prøve at smage den? Det er godt nok spændt på det. Og vi kører ribeye til, og jamen, så kører vi det karamelliserede rødløg og så lidt sylteagurk også, bare for at give det en masse syre til det her. Meget tunge kød. Jeg tror, det er den bedste. Jeg tror sgu, det er den bedste sandwich, jeg har lavet. I hvert fald steak sandwich. Kæft, den er også god, den bernæs der. Der er, altså, jeg har overgået mig selv, simpelthen. Efter vi er ved at blive god kok, hva'? Så sidder vi simpelthen her. Sidder lidt fodbold. Very nice. Arsenal spiller. Ej, hvor hyggeligt. Nå folkens, det er gået hen og blevet aften, og jeg skal bare putte sove. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I så med på den her lille, hyggelige vloggy. Håber, I synes, det har været grineren. Og ja, som sagt, så må I meget gerne skrive, hvis I har et eller andet, I gerne vil have, jeg skal fokusere på. Jeg ved rigtig mange af jer gerne vil have noget med bil, og det kommer også meget, meget snart. Jeg har noget grineren planer til jer her meget snart, så det skal I altså glæde jer til. Og ja, så ses vi egentlig bare til min næste vlog.